Overvejer du at efteruddanne dig, og har du brug for at vide mere, så vil vi altid gerne hjælpe dig i vejledningen og fortælle dig om de muligheder, vi tilbyder, og eventuelt lægge en uddannelsesplan sammen med dig. Du kan kontakte os på mail eller telefon, og du kan også gense vores informationsmøde. Det ligger på hjemmesiden.